Jeg sidder herovre, det er rigtig skat. Du er ikke nem at narre. Nej, du er ikke nem at narre. Nej. Nej. Nej, du er ikke. Nej, du er ikke. Hej, skat. Jeg skal jo lige have, hvad jeg ved, hvad hun tænker. Er det så meget sjovere, når hun sidder derinde? Du er simpelthen en lille facetimer. Er du en lille facetimer? Er du det? Ja. Gør hun ansigtet efter dig? Hvad? Gør hun det? Laver hun ansigtet? Ja. Det er så skægt.